Så filmer vi lige Ja. modelbaby Sara, Ja, lille Sara. som lægger fødder til. Ja. For er det kun fødder? Det er kun fødder, som det er kun fødder, man kan lave zoneterapi med? Man kan også gøre det på hænderne, og man kan også i ansigtet på ørerne faktisk. Okay. Men det mest udbredte er på fødderne, og det er det, jeg arbejder med. Det er det. Ja, det er det. Ja, det er det. Og vi starter med at varme foden lidt op. Så Sara er klar. Ja. Ja. Så varmer vi op omkring tæerne. Og rundt på hele foden. Ja. Du har fast i hesten.